Mit navn er Michael, og så dagligt så spiller jeg professionel basketball. Udover det, så er jeg også en del af det danske basketballlandshold. Jamen, jeg er igennem en del år, rigtig mange år, lidt af springerknæ, og det har været et tilbagevendende problem for mig i min karriere. Hvad er status? Altså, status er det gået bedre, ikke? Ja, klart. Jeg har prøvet så mange forskellige behandlingsformer og træningsprogrammer, hvilket gør det svært for mig at blive ved med at tro på effekten af det, jeg nu har, når der er en del af det, der ikke har virket. Men Anders fik mig ligesom ind på det plan, at det handler om, at det, man laver, giver mening for en. Og det handler om, at du samtidig tror på det, du laver. Jeg laver lidt triggerpunktbehandling her for en del af baglovet her. Den udredning, han går ind og laver biomekanisk i min krop, hvor han forklarer, hvorfor jeg har det problem, jeg har. Ud fra hvordan min krop er sat sammen, det giver en tiltro til, at han ved, hvad han snakker om, og jeg får en tiltro videre til det træningsprogram, han giver mig, fordi jeg har lige set de udfordringer, jeg har i min krop, og nu har jeg set, at han lægger et træningsprogram ud fra de problemer, og ikke ud fra en diagnose, der hedder springerknæ, men ud fra de problemer, der gør, at jeg har springerknæ. Jeg føler mig bare hurtigere og mere spændstig lettere, ikke? Så ligesom, det er ligesom noget, der samtidig også gavner følelsen af mit knæ. Det giver mening, det man laver, ikke? Det træningsprogram, man har. Det er ikke et eller andet, man får stukket i hånden, men det er noget, der er bygget op fra bunden af, som ligesom gør, at okay, når jeg går ned i træningscenteret og træner, så har jeg en tro på det træningsprogram, jeg laver. Jeg er inde i det følelsesmæssigt, fordi at det er bygget til mig. Plads på den måde. Det lyder rigtig godt. Det er en anden oplevelse, end bare at få et stykke papir fra en fysioterapeut.